Hej, jeg hedder Michael. Jeg kommer fra Vækst, hvor jeg er oplandskonsulent. Jeg står her ved et af de minivådområder, vi har etableret, der skal rense drænvand til Karbæk Fjord. Og som I kan se her rundt omkring mig, så er der jo kommet et rigtig fint og flot naturområde ud af det her. Og det kan I sådan set også få, hvis I er interesseret i det. Det er sådan set bare at tage fat i mig, eller en af mine kollegaer, Kjeld, eller en af de andre oplandskonsulenter. Så kan vi hjælpe med at projektere sådan et område her. Og det koster ikke noget. Og staten, de betaler for, at vi får grave. Så hvorfor ikke hjælpe med at få renset noget drænvand, og så samtidig få sådan et herligt naturområde. Det er en win-win. Så tag fat i os.